I dag i studiet flere forskellige komikere, der har flere forskellige shows, og nogle gæster, jeg kan nogen anelse om, hvem er. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Nina Bang, Danmarks første kvindelige minister. Og det er selvfølgelig, fordi vi optager det her show for et par dage siden på Kvindernes Internationale Kampdag. Og det er en dag, som jeg som altid hylder og fejrer. Jeg fejrer det på to forskellige måder. Jeg fejrer først de gamle suffragetter, de første kvindelige forkæmpere, og hylder, at de har gjort verden til et meget bedre sted, end det var i forvejen. De har simpelthen bare hjulpet os alle sammen ved at kæmpe for kvindernes rettigheder. Og så fejrer jeg også Kvindernes Internationale Kampdag på en anden måde, hvor jeg hylder de lidt nyere feminister, ved at sidde derhjemme og slå mig selv i testiklerne, mine hvide 44-årige gamle testikler, i en times tid i dag, ikke? For ligesom at fejre dem også. Og jeg kan fortælle jer, at jeg har et par gæster i studiet. Jeg har altid spændende gæster i studiet, men før jeg begynder at tale med dem, så skal vi selvfølgelig have en ting, som jeg har haft siden tidernes morgen, og det er, at vi skal have et lille bibelcitat, som er indsendt af en lytter. Og nu se, om jeg kan finde et bibelcitat. Jo, right her. Indsendt af Anders Torbjørn Sode Knudsen, som har sendt første Petrogenerbrev 4.16. Lad den af os, der er uden synd, kaste den første sten, for jeg siger jer, ingen med synd iboende i kroppen kan retfærdigt straffe denne kvinde. Flokken af mennesker kiggede på Jesus og indså, at det sande ord var blevet talt. Så samlede Jesus en sten op. Ja, det er faktisk ikke et vers fra Bibelen, jeg kan huske, men det er også en stor tyk bog. Og der er masser af ting, jeg ikke husker fra Bibelen, selvom jeg kender den ganske udmærket. Jeg har to spændende gæster i dag. Jeg har en gammel ven af huset, tror jeg godt, man kan sige. Stand-up-komikeren Stine Molsen. Velkommen til dig. Tak skal du have, Brian. Og så er der en mand, som jeg... Ja, vi har jo ikke mødt hinanden før. Nej. I virkeligheden. Nej. Det er dig, Johnny. Ja. Og du har også et... Du har et show, der skal sættes op. Ja, ja, det er som sådan ikke et show. Det er en form for workshop, som jeg laver i næste uge. Du har en, i den her uge. Den uge kommer i næste uge, ikke? Altså, så det er næste uge. Jo, det er tirsdag, vi kommer ud, ikke? Ja, det er onsdag, jeg laver det. Du har en workshop onsdag? Ja. Nå, det kommer lige tilbage til. Så det er ikke, på den måde, det ikke stand-up comedy, kan man sige? Nej, det er en form for coaching-seance, som jeg laver for publikum, ja. Altid. Men Sten, du laver et stand-up show, ikke? Jeg laver et stand-up show, ja. Det er jeg meget glad for. Det er lidt let over, faktisk. Ja. Fordi vi snakker mest om comedy i det her show, kan man sige. Jamen, jeg kan lige starte med dig, Sten, fordi at, vi startede med at lave stand-up samtidig. Det gjorde vi, ja. Det var ikke bare samme år, det var samme måned, det var samme dag. Og det var muligt inden for det samme minut, vi tog på at lave stand-up. Det synes jeg kan huske. Vi stod og svedte sammen i baglokalet på Kul. På Kulcaféen, der ligger ja. Nice Kulcafé. Jeg kan ikke huske, hvor det var. Var det 2001? Det var 2001. Maj måned, tror jeg det var. Du kan seriøst huske måneden? Ja. Det var, fordi jeg lavede vedmål med Audrey Castagnetta. Hun var på 1. maj, kan jeg huske. Hun startede også samtidig med os. Ja, hun startede så 1. maj, og det var en dum dag, fordi der var rigtig mange, der havde været til kampdag hele dagen. Eller hvad det hedder, drukdag derinde. Ja. Så de var stangstive, og så kan jeg huske, at jeg skulle på 14 dage efter, og det var noget nemmere for mig. Så du havde en bedre... Ja, altså, hun var jo god nok, men det var publikum ikke. Nej, hun havde en undskyldning, kan man sige, ikke? Noget, som vi andre tit nogle gange har ønsket os at have. Ja. Ja. Men du har gjort det her, altså hvad er det, 17 år siden, du startede med stand-up. Du har lavet en række shows, som du tager ud og optræder med. Ja. For normalt optræder du på Comedy Zoo og på Jobs og den slags. Ja, med alle de fede ting, ikke? Så tænker alle de fede ting, ja. Hvad er det for, du laver nu? Jamen, så har jeg simpelthen sparket mig selv i røven, eller fik et stort losse mest af Torben Christ, og sagde, tag nu sammen for helvede, nu har du lavet så mange år uden at stå på egen ben, din lille svikling, kan du ikke noget? Og det kunne jeg... Han mobber. Ja, Tom han Christen mobber, han, ja. Og det er lidt surt, fordi jeg var uddannet pædagog, og det er jo faktisk retten til at mobbe andre, når man arbejder med børn. Det er jo så nemt, ikke? Ja. Ja. Men, og så sagde han, at du har så meget upædagogisk materiale, sæt det dog sammen. Og så kaldte det pædagog på afveje, og tænkte, det var da en god idé, og så gjorde jeg det, og så havde jeg et show. Det er sgu også en meget god idé, du. Hvis du kigger tilbage, ikke, hvor meget... Altså, du har jo timevis materiale. Ja. Du kunne lave 8 shows.
Ja, ja, men bare ikke lige om det, så skulle vi nok også lige sprede titlen ud. Det hedder jo pædagog på afvej, så jo, det kunne da også godt stikke hen andre veje. Det kunne ja, ja, ja. Det kunne selvfølgelig godt. Så laver du bare 8 shows, der her på afvej med forskellige ting. Lille mand på afvej. Lille mand på afvej. Øldrikker på afvej. Ja, ryger på afvej. Familiefar på afvej. Hold kæft, det er sgu ja. Meget godt. Det er en hel serie. Far til 4 på afvej. Au, den er god. Det er meget godt bud, Johnny. Du er ikke komiker, men allerede der, så er du i gang med at coache ham, kan ja, man sige. Det kan man godt sige. Ja. Ja. Hvad er det, kan du fortælle os, hvad er det, du laver? Altså, helt kort kan man sige, at jeg er stifter og ejer af det største konsulenthus i Nørreby, som er en enkeltmandsfirma, som jeg driver. I Nørreby? I Nørreby. Hvor ligger det henne præcis? På Vestfyn. På Vestfyn ligger Nørreby, ja. Og du har et konsulentfirma der? Ja, et konsulenthus. Hvad hedder konsulenthuset? Det her Johnny Consulting. Johnny Consulting. Johnny Consulting. Og hvad er det, du skal lave på? Ja, i morgen er det jo. Jamen altså, grundlæggende så arbejder jeg jo med det, som man inden for konsulentverdenen kalder for national selvtillidskonsulting. National selvtillidskonsulting. Ja. Så jeg hjælper jo alle de danskere, som er tvivlere. Og som ser, vi har alle sammen, sådan følelsesmæssigt har vi alle sammen, sådan en lille dreng, der ser ind i maven, og siger, det er ikke så godt at være dansk, og jeg kan ikke så godt lide, når folk de har et flag, eller de godt kan lide lavkage, og sådan noget. Ja, ja. Så er jeg ham, der lige siger til folk, prøv lige at snakke til den lille dreng, og sige, prøv at holde kæft, det er faktisk en stillezone. Og det er det, jeg hjælper folk med, lige at klappe sig selv på skulderen, og sige, det er fandme godt at være dansk. Jamen, jeg tror, det lyder interessant, men grund til, at jeg troede, det handler om comedy. Det er fordi, at og jeg havde faktisk også forventet, at Valdemar Puslenik... Det er slet ikke sjovt. At Valdemar Puslenik ikke havde været, for det er noget, du laver sammen med Valdemar Puslenik, som jo er stand-up-komiker. Ja, det er jo fordi, at han er producent på det i virkeligheden. Altså, han er ligesom bagmanden, der sørger for, at alting... han burde også have været her nu, skal jeg sige. Ja, jeg havde forventet, at han ville være her nu, ikke? Ja, vi har en aftale. Men han prøver at drive sådan en eller anden form for kunstnerisk virksomhed ved siden af, så han ligger os over længe altid. Ja. Jeg kan ikke sende det, som jeg siger, mens du snakker. Bare snak videre, så sender vi det, som jeg siger. Altså, så han hjælper mig med ligesom med at sætte det op, ikke? Ja. Og så, men det er jo altså min workshop, min coaching-seance, hvor jeg så har publikum ind, og så hjælper jeg dem ligesom med at acceptere deres genfinde deres nationale stolthed. Men det der med at råbe hold kæft til små drenge, kan man også, altså som er nede i maven, ja. Kan man også bruge det i virkeligheden? Kan man få dig ud som konsulent på min institution for eksempel, og så vi lige finde ud af, hvordan man finder den fælles tone? Sådan, jamen det kan man godt, altså, men det kommer jo særligt an på, hvis det er nogle meget udanske drenge, som for eksempel sådan nogen, der, hvis man har nogle drenge, der for eksempel godt kan finde på at sige undskyld for ting, de har gjort. Det er Frederiksberg, så det mange af dem er meget alt for pæn opdragelse. Alt for pæn opdragelse, så kan jeg godt lige komme ud og sige, nu holder du kraft med kæft, din lille lort. Selvom de ikke rigtig har larmet eller brokkes over noget. Ja. Men er der andre ting end det, man kan få dig til at sige? Ja, men, det koster sig ekstra? Eller ja, men dybest vil vi allerhelst have sådan en positiv tilgang til det hele, hvor vi ligesom booster de gode ting. Ikke? Altså, jeg har sådan et mantra, som vi arbejder med publikum, som siger, du godt fandme godt. Og så skal man helst ligesom lave sådan to pistoler med fingrene. Ja, lytterne kan ikke se, om du sidder og laver pistolerne nu, ikke? Så laver pistolerne. Hvis man har 5 fingre, så tager man de 2 nederste. Og så, det er lillefingeren og ringefingeren, man skal bøje ind imod håndfladen. Og man skal lige sørge for at samle de to pegefingrene og skrotterfingeren. Skal man lige samle, for ellers så ligner det bare, at man laver en saks. Så samler man dem der, og så peger man på folk og siger, du gør det fandme godt. Ja. Og man må også gerne lige løfte øjenbrynene, mens man gør det, bare lige sige, du gør det fandme godt. Som ser overrasket ud. Ja, som man lige sådan, som man pointerer, at de gør det fandme godt. Og det får givet en følelse af, at det går godt. Ja, og så kan dem, der så får sådan en pistol, for at man siger, du gør det fandme godt, så kan de så sige tilbage, du gør det fandme også godt. Ja. Og så har vi ligesom sådan en dansk fællesskab, vi har sammen, hvor vi fandme gør det godt. Altså, jeg synes, det er genialt. Og fordi det er godt, hvis normalt som pædagog, så siger man, du må ikke pege af folk, og du skal huske, at hvis du peger på folk, så er der flere fingre, der peger ind mod dig selv. Det er du ikke, hvis det er en pistol. Nej, det tror jeg. Så er der lige pludselig flere fingre. Som peger væk fra en, ikke? Ja, det er der faktisk. Det er rigtigt. Teknisk set, der er flere fingre, som peger opad og andre retninger. Ja, lige ind på en selv. Men jeg har aldrig været til en workshop. Jeg ved ikke præcis, hvad en workshop går ud på.
Hvordan du siger, der er publikum inden, hvordan foregår det? Ja, ja, altså publikum betaler jo for det. Altså, vi kan jo, man kan jo selv være som helst, det er danskere, så dem får vi ind, og de betaler for det. Og så arbejder vi med forskellige øvelser, hvor vi ligesom, hvor vi har noget snak med publikum, hvor vi ligesom, vi har nogle mantraer, vi får arbejdet ind, og vi har nogle post-its, og nogle slideshows, og noget flip-over, og vi har nogle ærteposer, vi kaster med, og det er ærteposerne. Ærteposerne er der sådan set ikke nogen pædagogisk pointe med, det er mere bare fordi, det er virkelig grineren. Så vi har sådan forskellige øvelser. Jeg tegner på en tavle på et tidspunkt. på et tidspunkt tegner du på tavlen? På et tidspunkt. Man skal være virkelig opmærksom, for det bliver meget kort, der bliver tegnet. Så der bliver lige hurtigt tegnet, og så går vi videre i programmet. Og der bliver delt slides ud bagefter. Så der er sådan en lang række... Slides, man kan tage med hjem simpelthen? Ja, ja. Til, hvis man har sin egen overhead-projektor hjemme? Ja, hvis man for eksempel har sin egen overhead-projektor, eller man kan få det på en mail, hvis man skriver sig på mailinglisten bagefter, så kan vi sende det ud i en iGroups, som jeg har lavet. iGroups? Ja, de findes man stadigvæk i dag et sted. Men det her, det lyder som noget af en omfattende ting. Har du... Det er jo hele Danmark. Altså, jeg skal jo ud til hele Danmark. Jamen, det er showet, mener, virker omfattende. Ja, der er mange elementer med i showet, ikke? Ja. Sten, dit show, som er jo mere traditionelt stand-up, kan jeg forestille mig. Du har ikke... Nej, jeg har ikke så mange konsulenter indover og sådan noget. Altså, det var Torben, der bidrog med noget konsulentvirksomhed. Ja, det var bare sparket mig i røven. Ja, præcis. Og kaldte dig en slagsvand til dig. Ja, sådan derhen, ikke? Og så, bum, så var jeg i gang med mit show. Men du har ikke slides mere, du har ikke overheads? Jeg har faktisk et PowerPoint med. Jamen, det har jeg, fordi en del af showet går... altså, mit hedder jo pædagog på afveje. Det er upædagogisk pædagogik til hverdagsbrug. Og svært at sige, er det ikke det? Upædagogisk pædagogik til... upædagogisk pædagogik til hverdagsbrug. Ja. Ja, det er svært, det er en svær sætning. Det er det. Der skal man lige have øvet sig, og det har jeg. Og der, bum, så... Har du grund til at gå på seminariet i 8-10 år? Der sad vi og sagde det højt. Der var en lærer, der lige lynhurtigt skrev det på tavlen, ja. Og så skulle vi sidde i et par timer og sige det der, ikke? Upædagogisk pædagogik til hverdagsbrug, sig efter mig. Ja. Og, men du har slides med, siger du? PowerPoint? PowerPoint, simpelthen. Det er også en rigtig god idé, fordi det får virkelig publikum til at føle, at der er value for money, fordi du tænker, ham der, han har en computer, han har lavet noget på den. Jamen, der er nogen, der laver scenografi og kører en lastbil ind, og jeg står og peger lidt op på en skærm. God idé. Og siger, bum, prøv lige at se der. Vi har i lang tid haft en lille krig med min store søn på Facebook, for det er mig en idiot på Facebook. Han laver mange mærkelige ting. Og hvor gammel er din store søn? Jamen, han er 22. Han er 22, ja. Så han må gerne være på Facebook. Ja, og vi har været venner der i mange år. Det har jeg sgu fortrudt inderligt, for han lavede fandme mange mærkelige ting op som familiefar, hvor man tænkte, hvad er det der? Og så havde vi en snak om det, så sagde han bare, du må tage mig, som jeg er. Og så sagde jeg til ham, så må du tage din far, som den han er. Og så fik vi en lille krig op for at se, hvem der først blev flår en anden på Facebook, og den vandt jeg. Så det var en ydmygelseskrig her på Facebook? Ja, så begyndte jeg at lægge sådan noget op, hvor der, hej Mikkel, det er far, hver gang jeg lavede et eller andet pinligt, så lagde jeg det mest pinlige op. Altså, jeg kender ikke, for min egen søn, han er jo 10 år gammel, og jeg har ikke endnu fundet glæden ved at ydmyge ham offentligt. Men det er noget, der kommer? Det kommer. Det kommer lige pludselig som duk fra himlen. Altså, det er simpelthen så fedt, hvor man lige pludselig tænker, nu har du siddet og tædet dig og sagt mærkelige ting, og de snakker jo hårdt til en. Man kan slet ikke tillade sig at gøre de samme ting ved børn, som de gør ved en. Nej. Så når man lige pludselig får muligheden til at åbningen, bum, har det jo den effekt, at han lige pludselig ikke var så meget mere på Facebook. Lader han jo ikke mærke ting der, så der havde jo en pædagogisk... Du kunne skamme ham til at blive bedre menneske, ikke? Nå, fanden, alle og det er noget, man lærer på seminariet, er at skamme børn til at være bedre menneske. Ej, ja, det vil sige, det tror jeg nok er noget, at jeg ligesom fik indført som lille tillægsfag, ikke? Det var... Jamen, det vil jeg gerne tilbage til, lidt igen, fordi det virker som en ny pædagogisk gren. Man måske kunne ligesom, der er en Steiner-skole, Steiner-børnehaver, men man kan godt få en Molsen-skole og Molsen... Det er det, jeg lover dig for. Det skal vi lige høre lidt mere op igen senere. Har du børn, Johnny? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Og hvor gammel er du? Jeg er 34. Du er 34 år gammel. Ja. Der var en ting, jeg blev mærke i, da du sagde, du forklarede om din workshop her. Mm-hmm. Du kommer op i, at det skal være der er meget dansk. Det er en dansk ånd, ja, der er i det, ikke? Ja. Hvad er det vigtige ved det? Jamen, det er jo vigtigt. Det vigtige er jo, at vi ligesom kan genfinde den der positive energi og den der stolthed, som vi kan have, når vi ser... altså, det der med at mærke, at det er okay...
og godt kan lide flaget, der blafrer, ja. eller det er okay, godt kan lide en frikdelle, eller det er okay, godt kan lide, at vi alle sammen griner, hvis der er nogen, der falder på en rulletrappe, eller sådan noget ting, ikke? Altså, det er allermest danske, der falder. Alle de der allermest danske ting, ja. Ikke? Eller det er okay, hvis man for eksempel ikke flytter sig i en elevator, når dørene de åbner, der er nogen, der vil ind, ikke? Mm-hmm. Altså, det er meget dansk, ikke? Og lige til simpelthen sige, eller det er okay for eksempel at sige, det kunne sgu være meget fedt, hvis vi fik Sverige tilbage, eller sådan noget, ikke? Altså, alt det der, som vi alle føler i hjertet, ja, som vi alle sammen føler i hjertet, ja. Men som vi nogle gange skammer os over at sige højt, ikke? Altså, det er nogle gode eksempler, men, ja. men har du flere eksempler på... Ja. Der er masser af eksempler. Eller det der... Hvis man for eksempel får et gåsebryst, så nøjes med at spise marcipanen ovenpå, ikke? Ja, det kan jeg da godt mærke selv, at det er noget af det, som jeg kan lide på meget... Eller det der med, at man afleverer sine unger i en daginstitution og tænker, jeg tror, der er lort i den blæ, og så går man bare. Mm-hmm. Det er også pædagoger, der skal klare det. Ja, så er nogle pædagoger, der klarer det. Ja. De får de jo også penge for, det er mig, der betaler skat, ikke? Ja. Det er jo også meget dansk. Ja, og det må man gerne, den følelse, skal man simpelthen skamme sig. Jeg har jo ikke børn, så jeg er bare en tænkt situation. Så du går bare ind og siger, det er det værste børnehave, jeg tror, der er lort i den blæ. Jeg tror, der er lort i den blæ, og nu er han sådan set i sutsko og en del af jeres ansvar. Men det er så det, der går ud på, det er, at man skal ikke skamme sig over at have de her følelser. Nej, det skal man bestemt ikke skamme sig over. Altså, tværtimod, så er det jo et spørgsmål om at finde kvaliteten i, at det er det, der er allermest dansk, faktisk. Mm-hmm. Og alene fordi det er dansk, så er det i sin grundessens jo bedre end alt andet, ikke også? Altså... Men det er fordi, at der er mange, der vil sige, at det der er grundlæggende allermest dansk, det er sådan ting som næstekærlighed, for eksempel, og respekt over for hinanden, og at vi stoler på hinanden og den slags. Ja, ja. At det er de danske værdier. Jamen, det er det også jo. Det lyder bare ikke helt som, at du har det. Jamen, det er det samme. Du nævnte ikke dem jo. Nej, men det er også, det er alle ting jo. Altså, og i virkeligheden, så handler det også meget om fleksibiliteten i at sige, at man både kan have respekt og disrespekt over for de samme mennesker på samme tid, ja. Uden at det nødvendigvis er nogen logik, der behøver at være involveret i det overhovedet. Ja, så man kan sige, det er en samme form for national stolthed, vi snakker om her. Ja, ja. Det behøver ikke at være logisk. Nej, det behøver det overhovedet ikke. Altså, det er tværtimod, så er det meget udansk at være alt for logisk omkring det her, ikke? Ja. Altså, for eksempel, det gør ikke noget at være et lille land, hvis man bare er det på en meget aggressiv måde. Altså, så for eksempel, det er det, jeg plejer at sige til mine kunder, når jeg laver workshops, det er at sige, prøv at høre, det handler ikke altid om at vinde, vel? Altså, det handler bare at sige, bronze, det er bedre end jern eller papir, for eksempel. Ja. Ikke? Også hvis man for eksempel er med til... Så længe man får noget. Ja, for eksempel, så længe man får noget, og det er det samme, og det gælder i sport, og det gælder i parforhold, og det gælder i krig. Altså, for eksempel, ja, så længe man får noget. Ja. Så længe man får noget, det gælder for eksempel er det rigtig dumt og meget uddannet, for eksempel at være den første, der går i krig, men det er rigtig godt, det er bare lige vente til nogle andre, der tager sted før, og så komme med. Ja. Altså, der gælder det om at være med. Og så bare sælge noget til dem bag. Så kan man også bedre plyndre de hjem, der er sønderbumpet. Præcis. Men også man kan sige, det vi gjorde, og nu snakker vi jo krig, ja. Og det har vi gjorde det jo smart i Første Verdenskrig, for eksempel. Ja, det gjorde vi. Hvor vi lod alle de andre lande gå i krig med hinanden. Og så tjente vi jo penge på, at de gik i krig med hinanden, ikke? Er det en dansk ting at gøre, ikke? Det er meget smart, altså. Ja. Danmark har jo været involveret i 21 krige siden år 1500, jo. Altså, hvor vi bare har taget ud i verden og har tabt og tabt og tabt, ikke? Ja. Og så har vi kommet hjem og sagt, I gør kraft med næste der, og så har vi bare taget afsted igen og har tabt og tabt og tabt. Og det synes jeg bare er sgu ret godt gået, ikke? Altså, ja. Det viser jo noget. Det viser jo, at man er altså virkelig vedholdende, ikke? Også, jo, det må altså. Man sige, ja, det må man sige. Men det er jo ikke sådan en stolthed, man får ud. Det er taber. Tænk på, hvor mange mennesker vi har været, hvis vi ikke havde tabt så meget. Jamen det er også det, vi har været alt for mange mennesker. Altså i forvejen er der jo alt for mange mennesker her, ikke? Altså, det er derfor... Der er kun de stærke tilbage, kan man sige. Ja, det er jo det. Altså det er jo survival of the fittest, som man siger på dansk. Nå, men det er interessant, for vil du så sige, at danskerne, det danske folk, er måske et af de stærkeste folkeslag? Er det det billede, du har af danskerne? Det er både det stærkeste og det svageste på samme tid, ikke? Altså, det er det der dualisme der. Det er den der dualisme, som, ja. Som jo gør, at det er et helt unikt folk, som ligner alle andre. Altså, så der kan vi begge dele, ikke? Altså, at nogle gange, så for eksempel, så kan man være have en helt vildt stærk overbevisning om ting, og så andre gange, så kan man sige... Hvis jeg får penge for det, så er det okay, så gør jeg bare noget andet. Altså, Så hvis man kan tjene penge på det, så er det okay at gå imod sin egen ideologi, måske ordentligt. Ja, for eksempel. Så gider man godt alligevel. Så kører man bare en anden ideologi.
Det kan man godt. Det kan man godt. Det er en meget dansk ting også. Ja. Altså for eksempel, vi var jo, altså også danskere, vi var jo vikinger og havde asatron i hundredvis år, ikke? Ja. Og så kom de ned sydfra og ligesom sagde, hvad har I prøvet Jesus? Og så var vi lidt mistænksomme og sagde, ikke, er der penge i det? Og så sagde jeg, det kan da godt være. Og så sagde jeg, så lad os da prøve det for helvede, altså. Og der var jo penge i det, vi blev jo rigere. Ja, så blev vi jo rigere, ikke? Ja. Det var smart. I stedet for at holde fast til en eller anden idé om, det skal være på en bestemt måde. I hvert fald rigere lige efter sin konfirmation, ikke? Ja, konfirmation. Ja, da jeg sagde ja til Jesus dengang, så fik jeg da også meget mere ud af det, end jeg havde i forvejen. Aha. Altså, jeg havde da ikke et anlæg fra Bilka, før jeg sagde ja til Jesus. Ja. Jeg er ikke engang sikker på, at Bilka eksisterede dengang. Nej, det har været lige i mellemkrigstiden, så det har været noget. Ja, jeg blev godt forbedret. Ja. Nå, det er sgu meget interessant. Hvor er det her kursus foregår henne? Det foregår ude på Nørrebro, på Lygten station. Der er en del stand-up derude. Ja. Det er et godt stand-up sted, hvor man normalt laver stand-up. Workshop stand-up. Jeg har aldrig hørt, at man er et workshop sted. Nej. Men det skal det være nu. Det skal det være nu. Okay. Jeg tror, det er klokken 19, mener jeg der. Men man kan finde det på Lygten station på Facebook og på Billetto også, ja. Onsdag den? Onsdag, jeg tror, det bliver den 14. så vidt jeg husker. Ja, det passer meget. Den 14. Onsdag den 14. marts, ja. Hvor er det du, alle dine shows, hvor foregår de her ting? Jamen, jeg skal den 15. på 15. marts skal jeg på Christiania Comedy Club. Ja. Sammen med Anders Nielsen. Han laver sit show, der hedder noget med håndværker. Ja, håndværker-jokes. Ja, okay. Håndværkers beretninger, tror jeg det er. Ja, håndværkers beretninger. Meget, meget morsom show. Og så kommer jeg efter og laver mit også. Og så den 6. Der er jeg på 6. april, der er på Play. Og den 7. april, der er på The Beach i Næstved. Det er sjældent, at jeg kommer til Næstved optræde. Ja, men det tænker jeg, så er der lige et slaraffenland for mig. Ja, ja, ja. Sidder de dernede og venter, hvor der sker noget. Og så skal jeg sgu også til Aarhus på Svalegangen. Det er et teater, der ligger i Aarhus. Næsten udsolgt, men der er stadig lige plads til et par stykker mere. Nå, udmærket. Og så skal jeg til Brønderslev. Det er også meget sjældent, at jeg kommer til Brønderslev optræde. Jamen, jeg tænker som pædagog. Jeg ved ikke, er det noget, man... Jamen, du ved... Brønderslev. Nå, den der. Ja. Den der ting med Brønderslev. Ja. Der tænker jeg, der skal jeg lige ned og se, hvad sker der? Og er der mere af det? Er der mere af det? For det skal vi lige have fikset. Ja, og så må jeg lige ned og... Ej, så skal jeg til Brønderslev og optræde der, og der er blandt andet Kasper, eller ikke blandt andet, der har sgu Kasper Porsdal med, som opvarmer. Unge Kasper Porsdal. Pissedygtig. Han er også skæg, ja. Ja, det er han. Det der med at tage opvarmer med rundt, det er sgu en meget god idé. Jamen, et er, at man har nogen at hente kaffe for sig på færgen, så er det jo også meget rart at sidde og høre lidt, hvad sker der i de unges liv. Ja, og du har været så klog at vælge nogen, der ikke er lige så sjov, som du er. Ja, selvfølgelig. Så du kan fremstå som værende den bedste komiker i verden. Selvfølgelig. Og det er lidt pudsigt ting. Hvis du ikke har set Steen Wolfsen optræde, fordi du har jo ikke haft dit eget TV-program eller slags. Ej, men du har lavet stand-up uafbrudt i 17 år. Og Steen Wolfsen, han er en af de der komikere, som andre komikere gerne vil have med, fordi han er en af de... Har du nogensinde set Steen Wolfsen optræde, Johnny? Jeg har set ham et par gange. Jeg kan huske, han har lavet det der var standup.dk, som jo var en udsendelse. Hvad for en af gangen kan du huske? Jeg var med tre gange nemlig. Jamen, jeg tror, jeg har set en af dem, hvor du var sådan middelsjov, umiddelbart. Det var den dårligste, tror jeg. De andre gange, der var du... Det var en af de gange, jeg ikke rigtig gad. Der var lidt over middel. Jeg synes, du er generelt meget morsom. Altså. Hvis Valdemar Pusten ikke havde været, så ville han i hvert fald kunne bekræfte, at du er en rigtig skæg komiker, som de andre synes er sjov. Valdemar kan jeg også godt lide. Han er sgu meget... Valdemar er også rigtig god. Ja. Jeg er lidt, jeg har ikke lyst til at sige det, fordi at han skulle have været her nu, og det irriterer mig, at han ikke er dukket op. Ja. Så det synes jeg, han er en røv. Men han er en god komiker. Ja, det er det er sjovt for ham, det er, han blev væk i dag. Det er faktisk. Må jeg lige hurtigt spørge, hvorfor har du valgt at lave det her sammen med Valdemar Pusten? Jamen, det handler jo lidt om, at jeg skulle have et par øjne udefra. Nu, vi kender hinanden hjemme fra Fyn af. Nå. Så vi er vokset op sammen. Og så var det, at jeg tænkte, prøv at høre, hvis man nu skal peppe det lidt lille smule op, ikke, og lige skal have lidt finurlighed indover, så var han, jeg har den eneste, jeg kendte. Det er sådan set en kort fortælling. Valdemar Pusten ikke er den eneste, du har i din vennekreds? Jeg kender ikke så mange andre. Nej, så du var nødt til at spørge ham. Så du var nødt til at spørge ham, og så har han hjulpet mig med det. Nå, præcis. Valdemar Pusten ikke er ikke noget dårligt valg. Han har lavet mange shows tidligere. Han har stået for at arrangere mange shows omkring, så han har noget erfaring med det, ikke? Ja. Så det var heldigt, du kendte ham og ikke en anden. Ja, det har været virkelig akavet, hvis jeg havde bedt nogen, som ikke var god til det, om at gøre det. Ja. Så har det været en dårlig idé. Ja, det har været noget lort. Men i virkeligheden, altså udover at han er en god
komikeren kære Valdemar Pustelnik, så er han jo en iværksætter. Altså, han sætter jo fandme mange ting op rundt omkring. Jeg tror ikke, jeg kender nogen, der sætter så meget op, som han gør, faktisk. Nej, han er meget driftig, det må man sige. Han har gang i, hvad hedder det, gang i ilden, han har ild i... Ild i hjulene. Han har ild i hjulene, det betyder... så siger man det. Nej, det tror jeg, man siger nu. I hvert fald så... Det er et godt udtryk, umiddelbart. Skal man sige lige datoren igen, Sten Mollsen, til dit show? 15. marts på Comedy. Hvad hedder det? Christiania Comedy Club. Mm. Og så den 6. på Play, og den 7. på Beach i Næstved. Og så var det den 12. april i Aarhus Svalegang. Og den 21. i Brønderslev. Og den 15. marts... 14. Den 14. marts. Den 14. Onsdag, marts. Onsdag den 14. marts. På Lygten Station. Kan man opleve din workshop, show. Det er vel, du er optræder, men ligesom du gør ikke det? Den her, I gør det fandme godt, Danmark. Hedder det show? Ja. I gør det fandme godt. Ja. Og det er noget, du laver. Dukker Valdemar Pustelnik overhovedet op? Nej, jeg tror, han tager billetter i døren, og det er det. Hvis det. Okay. Altså, han er der ikke. Han er ikke en del af showet. Nej. Okay. Altså, det er kun mig. Han har kun givet nogle fifa, nogle gode ord. Ja, præcis. Og det er på Lygten Station på Nørrebro. Jeg tror, der er omkring 15 billetter tilbage. Nå, så der er allerede ved at være udsolgt der også. Ja, det ser fint ud. Jamen, kan jeg nå at få en billet, tror du? Ja, det skal jeg lige høre om, altså, det, om vi kan give dig noget rabat. Altid også. Ja. Vi holder din kort bare, så kommer tilbage med lidt. Du er nødt til at gå, simpelthen. Vi skulle videre jo, men altså, jeg ved fandme ikke, hvor han er henne. Han har heller ikke svaret på sms'en. Stor rødhård spektakel der, altså. Ja, det har han kraftet med, det må jeg sige. Det har han sgu godt nok. Og jeg vil også lige sige om mit show, at det er ikke som man skal tænke, at det er en lille time, med, hvor man altså skal høre om børneopdragelse. Jeg er upædagogisk overfor alle. Det er også min kone, det er min familie, det er min far, det er alle, der bliver renset ud, der bliver sat på plads. Det er folk, der kører op i røven på hinanden, op ude på motorvejen. Det er alle. Ja, og man kan sige om dig, du holder ikke igen. Nej! Kan man sige. Nej, det er der sgu ikke nogen grund til, når man først lige... Altså, et er, at man kan stå på arbejde og stå og bide sig selv i læben og ved ikke rigtigt, man ansætter barnet her på plads. Så når man har fri, så kan man kraftejse med for at afløbe. For sit hæder, vrede og gale. Ja, så bare være fuldstændig sindssyg. Det er en rigtig god idé, synes jeg også. Det er også meget dansk, ikke? Ja. Altså, ligesom at tænke, nu må jeg hellere opføre mig ordentligt, så bare lade være med at opføre sig ordentligt. Ja. Altså det der med at være et godt forbillede sådan i begrænset omfang, i en tidsperiode, for mens man får løn. For ja, det er lige præcis det, ikke? Ja. Det handler jo meget om intentionen. Altså hvis intentionen er at være et godt forbillede, så behøver du faktisk ikke rent faktisk at være et godt forbillede. Altså, bare man har tænkt at være det. Bare du har tænkt at være det, ikke? John, du er nødt til at gå. Sten, du er også nødt til at gå. Du kan da ikke blive her i anden halvdelen. Hvad er det, du skal? Jamen, jeg skal simpelthen hjem til Ruth og ungerne, må jeg være at sige. Min kone og fire børn, de skal passe og plejes, og sådan er det. De skal plejes, simpelthen. Ja, det skal de. Sådan er det at være hårdt arbejdende familiefar. Ja, så når man endelig lige er fri, så skal man også lige... Og i godt humør, det er jeg i dag, for jeg har været her. Så må jeg hellere komme hjem, og så lige kan se mig smile. Vi ses i hvert fald efter pausen. Ha' det godt. Hej. Siden tidernes morgen, der har vi startet Brian Mørk Show-podcasten med et opdigtet bibelcitat. Og indtil videre har det bare været mig, der har hævet et eller andet bibelkapitel ud af min røv. Og så har der været en gæst i studiet, der skulle improvisere, hvad verset gik ud på. Men ved du hvad, hvorfor gør du ikke det? Hvorfor sender du ikke bare et bibelcitat ind, du har fundet på? Det vil jeg helt vildt gerne høre. At høre lytterne have nogle sjove bibelcitater, og det vil gøre det nemmere for mig, og det vil være skægt at høre, hvad fanden vores lyttere kunne finde ud af. Jeg vil elske. Jeg håber, at du vil synes, det var sjovt. Det eneste, det kræver, det er, at du finder på et sjovt kapitel, der lyder som noget fra Bibelen, og så et citat, der lyder som noget fra Bibelen, men er nonsens. Og så skal du i virkeligheden bare gå ind på Facebook, på Brian Mørk Show podcast Facebooken, og skriv det derinde. Så hiver jeg det ud og læser det op i podcasten. Det vil hjælpe mig, og det vil være sjovt for alle at høre. Og tak for det. Tak for bunden af mit hjerte. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg er stadigvæk Nina Bang i forbindelse med Kvindernes Internationale Kernedag. Jeg har lige haft besøg af, hvad kalder man, terapeut? Ja, det er han ikke, han var coach. Han var workshop coach Johnny, som var nødt til at gå, og stand-up-komiker Sten Mollsen, som var nødt til at gå. Vi skulle også have haft besøg af Valdemar Pustelnik, men han er først dukket op nu her i pausen. Velkommen til dig, Valdemar Pustelnik. Det er simpelthen så ked af, men jeg er bare lige kommet ind og døren nu. Er han gået igen? Ja, han skulle, jeg ved ikke, hvad han skulle, men han gik... I pausen, ikke? Okay. Vi har lige holdt en halv times pause, og der gik han, og du dukkede om. Gik det okay? Ja, jeg ved ikke. Jeg er ikke helt sikker på, hvad... vi snakkede i pausen om, hvad hans show handlede om, og det lyder fuldstændig vanvittigt. Det lyder som en form for... Jeg har aldrig hørt noget lignende. Det lyder sindssygt. Det lyder som en vildeste show, jeg nogensinde har hørt. Han er også lidt...
Ja, han er en udfordring. Han er en udfordring. Men hvad lavede du? Hvorfor kom du ind? Jamen, jeg lå og sov jo, altså. Klokken er jo... Hvad er klokken? Klokken er 15? Jamen, det skal man... Det troede jeg, man skulle, altså. Fordi man er stadig komisk, ja. Man sov længe til 15? Ja. Ja, det, du har sgu da børn. Du har da små børn. Ja. Men det er sgu da også svært at sove sig, altså. Ja, det er det selvfølgelig. Det er rigtigt nok. Velkommen til dig i hvert fald, Valdemar Pusselnæk. Lad os se, om vi tak, kan få... Tak for det. Ja, jeg er her nu. Jeg altså. Har måske nogle spørgsmål til dig omkring det show der. Det er godt, ja. Men vi har også fået en anden ny gæst, og det er dig. Velkommen til dig. Tak skal du have. Skal vi starte med at få dit navn? Jeg hedder Sten Bro. Sten Bro? Mm-hmm. Altså bro som i en bro? En bro, ja. Sten Bro. Altså Sten Bro. Velkommen til dig, Stenbro. Hvad er det, dit projekt er? Hvad er det, du gerne vil tale om? Jeg er gamle talelærer og har blandt andet været talelærer for Kim Larsen. Talelærer? Er det simpelthen en talepædagog? Jamen, det kan man sige. Altså, tale og sprog skulle jeg simpelthen putte ind i knægten dengang, og det er mange år siden jo. Nå, hvor mange år siden? Og det er den selveste sangeren, Kim Larsen, Danmarks nationale skjald? Ja, one and only, ikke? Der er mange, der hedder Kim Larsen, ikke Kim Larsen. Så det er det selveste ja. Ham? Ja. Da han var en lille dreng, hvornår var det her? Det var... Jamen, vi er helt tilbage. Jamen, det var mere, vi havde fik fat i ham, da vi ligesom skulle have et Københavnerband i slutningen af 60'erne. Ja. Fordi at sådan nogle jyder, Peter A.G. og sådan noget lort, de var ved at røre på sig. Mm-hmm. Så simpelthen, vi skal have, altså, Elvis, han tog over for, hvor de mørke mennesker, de slap, ikke? Og her tænkte vi så, skal vi kraftedeme med lige arbejde tilbage med de jyder der, ikke? Og lige sætte dem på plads, så vi skulle have en ordentlig stenbrodreng ind. Og det var så Kim. Han lignede en, men problemet var så, da vi fandt ham, han havde det look, som man siger. Men han havde kraft og med, han var meget klein i spytte, som man siger. Han havde sådan en helt vild fæsen stemme. Jeg tænkte, det kunne kraftedeme ikke være rocksanger med det lort. Og hvor gammel var han på det tidspunkt? Ja, men han har lige været omkring 23 år eller sådan noget. Han ja, kom fra seminariet eller sådan noget pis. Så jeg vil godt være sanger. Jeg vil godt være sanger. Så, det var sådan, han lød simpelthen? Ja, ja. Så måtte vi i gang og tænke, wow, men han lignede jo en, der kunne noget fedt hår og det hele, ikke han havde. Det rigtig fedt hår, det betyder? Ja, altså det på det tidspunkt, vi tænker, altså vi snakker kraftigt med 70'erne, ikke? Ja. Slutningen af 60'erne, starten af 70'erne. Og der fedt hår, det var et tegn, hvor der kunne man sgu noget. Ja, ja. Ja. Var der andre gentegn? Ved folk, der man kunne sige, de kunne kraftede med noget dengang, ud over fedtet hår. Jamen, hvis du tager Mick Jagger, så havde han en stor mund. Hvad har Kim? Stor mund, ja. Hvad har Kim? Ja, han har også en stor mund, ikke? Ordentlig en, ikke? Ja. Men så han har han også en ordentlig pik, siger du? Nej, det ved jeg sgu. Jo, det har han faktisk. Den har jeg sgu set. Det var inde på bakken, men det er en helt anden stor. Men i hvert fald, så skulle vi ligesom have noget volume i den, ikke? Ja. Og du ved, så kom han ind og nynnede og sang et eller andet. Da jeg gik ud. Altså, jeg tænkte bare, gik ud af børnehaven, eller hvad fanden snart, eller drengekor, eller hvad, ikke? Så tænkte vi bare, der er noget i ham, men han skal simpelthen lyde meget mere københavnsk, så vi kan komme ind på historien. Så udover han havde en lille fæsen stemme, så lød han heller ikke københavnsk? Nej. Ja, det var så meget hellerupsk-agtigt, meget... Undskyld mig godt bedre med lidt opmærksomhed. Kæft, sagde vi så, man råbte over for hende. Og det er det, du kom ind, for du lyder jo, altså udover du hedder Sten Bro, så du har jo også en, du lyder meget københavnsk, når du snakker, ikke? Ja, det må jeg sige. Klar. Fedeste. Det fedeste sprog overhovedet, det er københavnsk. Er det virkelig? Ja, dialekt og sådan noget, det er én ting. Københavnsk, det er sprog. Jamen, det kunne jeg måske godt tænke mig at snakke lidt om, fordi jeg er selv fra Roskilde, og Valdemar, du er fra, hvor er du fra? Fra Fyn, ikke? Jeg er fra Fyn, ja. Ja, Åby Bro, eller hvad der er? Nørre Åby. Ja. Jeg ved ikke, hvor Åby Bro ligger egentlig. Det er oppe i Nordpå, tror jeg. Nå. Du er fra Fyn. Ja. Det er jo to. Mange vil sige, at roskildensisk er det samme som København, men det er det jo overhovedet ikke. Nej, der er sgu langt fra hinanden. Det... Altså, hvis man bor på Fyn, så er det det samme. Ja, så er det det samme. Ja. Så åbner i munden, så er det ikke det samme. Ja, det tror jeg, det er det, han mener. Ja, det er lidt det, jeg mener. Nå, okay. Vi kan ikke høre forskel, altså. Det er jo ligesom at sammenligne, at man kan se forskel på aber eller et eller andet halvøj. Det er noget mærkeligt noget af, for det man er derovre, så kan man se. På, hvad det er for nogle aber. Vi er der ikke i tvivl om, når, hvis der kommer en jyde eller en anden bundhold kørende. Der kommer en jyde. Jamen nu har han jo også valgt mig jo Fynbo, ikke? Ja, det er jo ikke det samme. Der er sgu da også noget derovre, der ikke er helt. Har du så det indtryk, at fynsk og jysk måske lyder ens? Jamen jeg har overhovedet ikke noget at give at lytte på, altså. Jeg er ikke noget med, om det lyder ens. Det er bare... Det er bare over i samme skrotbunke. Vil du våge påstå, at du er nationalist, men det hedder lokalpatriotisk omkring København, ikke? Er du sådan en københavner lokalpatriotisk ting? Ja, altså, hvad skulle man ellers være?
For helvede, der er der ikke andet. Altså, at sidde og drikke en bajer på Boldværket, ja, på Christianshavn, mm-hmm, det er med noget andet end at sidde på et eller andet pløjemark, Ole sad på en knold og sang. Og hvad, jeg tror, du er ret. Generelt er det jo rigtigt. Der er forskel på at sidde på en knejpe og så på en mark. Ja. Det kan vi jo ikke sige imod. At sidde på en knold og synge, det er ikke det samme som at sidde på Christianshavn. Ah, det er to forskellige ting. Altså, det, og det er meget federe dagen, ikke? Det er vi hurtigt enige om. Ja. Altså. Er det marken? Jamen, der er jeg tror, Christianshavn er federe, ja. En knold. Men har du nogensinde været uden for København? Nej. Du har aldrig været uden for København? Nej, det kan jeg ikke se nogen grund til. Alt er jo samlet derinde. Altså, man har små kanaler, man har dejlige damer, man har solskin, man har kirkeklokker, man har larm og ballade. Men må jeg så spørge dig om ting? Altså, det er ikke fordi, det sådan skal udvikle sig til, men nu er det jo kvindernes internationale kampdag, og det bliver en lille smule politisk. Hele den her udflytning af statslige arbejdspladser fra København til provinsen. Nu kommer der ind. Hallo? Dags? Hej. Vi sidder lige og... Hej. Vi sidder der og laver podcast. Kan vi hjælpe dig med et eller andet? Ja, det er det, yes. Og der er noget med noget ur-podcast. Nej. Hej. Ur-podcast. Hej. Ur. Hej. Hej. Dags da. Jeg hedder Brian. Hej. Hej. Matt Persson. Matt Persson? Yes. Ur-podcast. Ja, var det ikke? Er det ikke her? Er det Brian Lykke har en noget ur-podcast? Nå. No. Nå, det er her, ikke? Jo, altså her i Lytbar. Ja. Men jo... Men det er ikke her, det er et af de andre studier. Ja, det er svært så stort her, det er jo ikke til at rundt. Hvor har du været henne nu? Hvad? Hvor har du været rundt på hele Lytbar? Nej, jeg så det første og bedste. Jeg hørte bare en stemme. Nå, okay, jamen, jeg har ikke set Brian Lykke, han er, men han kan også være i hvilket som helst af de andre studier. Det kan jo ikke... Ja, for han laver... Han laver en ur... Han er gang med at lave en ur-podcast, ja, ja. Som jeg ikke ved. Hvad går det ud på? Om ure. Hvad skal du der? Jeg skal snakke om mit ur. Jeg har mange ure. Hvor mange ure har du? Ja. 60. Du har 60 uger. Har du 60 uger? Ja. Hvad er klokken så? 60 uger. Ja, det er meget sjovt. Den er dyr. Men hvad er det podcast skal ud på? Jeg har ikke fået det at vide rigtigt. Jamen, det er noget med, at man sidder og ligesom snakker så lidt nørdet, ikke? Omkring uger, og det er jo pisse fedt. Altså, uger er jo fedt, ikke? Det var også dyr på tiden og sådan. Hvor længe var det? Podcasten? Ja. Jeg snakkede 30-40 minutter. Nå. Må jeg bare spørge, hvordan kan I være så upræcis på, hvor lang tid det var? Nå, med uger? Ja, ja det var jo at spørge Brian om, jo. Ja. Altså Brian Lykke, ikke? Ja, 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 præcis, ja, præcis. Men du har mange uger på nu, kan jeg se. Er det bare sådan, du transporterer dine uger nemmest? Ja, ej, jeg har 3 uger, ikke? Jo, ja. på hver arm, jo. Ja, ja, ja. Men det er jo sådan lige, det er jo, jeg kan jo se tid, jeg har jo været rundt i verden. Et urmenneske. Ja, jeg er lidt en globetrotter, så jeg skal holde øje med tiden i forskellige lande. Ja, ja, og du har simpelthen forskellige tidszoner på, ja, på dine uger? Ja, 6 zoner, ja, har jeg på. Så jeg hele tiden ved, hvad tid er i... De forskellige steder. Hvad er det for nogle tidszoner, du har indstillet? Nå, det er lidt forskelligt, altså. Jeg har lidt LA-type, er jo altid vigtigt, ikke? Ja, det er klart. Og så selvfølgelig Moskva. Det er ligesom de 2 vigtige. Ja. Og så er jeg lidt sådan lidt forskelligt. Også lidt sjovt at følge med, hvad klokken er i Australien, ikke? Bare ja, det er klart. For at sige, jo. Hvor i Australien? Der er jo forskellige tidszoner i Australien, ja. Ah, det tror jeg ikke. Men, men det er... Det er den måde, jeg ligesom kører det på. Nå, men Brian Lykke, han er i gang med at producere noget ur-podcast. Ja, og det hedder Watch Me. Watch Me, og det der med, han snakker med ureksperter og ureentusiaster. Ja, det er alle mulige entusiaster. Jeg er jo selv entusiast. Jeg er jo ikke ekspert på den måde. Jeg kan jo bare, synes bare, det er fedt, ikke? Og noget skal jeg jo bruge penge på, jo. Ja, ja, det skal man vel. Det er vores mig. Ja, han går meget op i ure. Han sender sit billede ud med ure og den slags. Det går rimelig godt. Ja, det er dyrt, ikke? Jo, det går rimelig godt, siger jeg. Det er med at bruge sine penge. Ja, jeg har ikke. Er I urfolk? Nej, jeg har et batteri, der er gået i stykker. Færdig, så jeg har... Hvad med dig, Stenbro? Jeg har et skagenur. Jeg går sgu ikke op i klokken, altså. Jeg drikker bare, når det passer mig. Der er aldrig noget tidspunkt, hvor du tænker, nu er klokken præcis det, så kan jeg begynde at drikke bare. Klokken 11, som man siger. Klokken er jo 11 et eller andet sted. Ja, et eller andet sted, ikke? Men i hvert fald så, jeg ved, at Brian Lykke, han sidder i et af de andre studier derude. Ja, det kan jeg så forstå, ja. Jeg bander mig. Og I skal optage Watch Me nu. Watch Me, ja. Podcast. Ja, ja. Jamen, held og lykke med at finde ham. Om uger. Ja, den handler om uger, jeres podcast. Ja, præcis. Ja, det er godt. Skal vi... Det var Watch Me. Watch Me. Podcast om, ja. Om uger. Om uger. Jeg skal bare lige være sikker. Om fede, det. Om fede uger, ikke? Yes. Om fede uger. Historie bag uger, den slags. Yes. Ja, præcis. Ja. Lykke. Ja, men det er Watch Me. Brian Lykkes nye podcast. Watch Me. Watch Me. Podcast. Ja, det bliver spændende. Som alle jo kan lytte på og downloade. Det glæder vi os til at høre. For iTunes.
Jamen lidt, er der snart. Så vi har siger i hvert fald. Ja, ja, ja. Jamen, det er vi spændt på at se, hvad det bliver til. Jamen, jamen skal vi råbe watch me og skride? Ja. Ja. Så, yes. Du må hilse Brian, når du finder ham, ikke? Jamen, jamen. Hey, hey. Det er godt. Hej. Hej. Vi ses. Hej, hej. Hej, hej. Helt sej. Hold da kæft, så. Ja. Nå, det må jeg undskylde, at det lige blev forstyrret her med i podcasten. Vi vil gerne snakke om hvorfor København var så... Du aldrig har været uden for København. Nej. Hvad er det længste, du har været væk fra København? Ja, hvor præcis er det i København, du bor? Jamen altså, nu skal man også lige passe på det der med, at man siger København, for det er jo Christianshavn. Det er Christianshavn, der er det vigtige. Og der er det ligesom, der er det, altså, det er bare det der med at træde ud over broen, det er jeg sgu ikke meget for. Så du har aldrig været uden for Christianshavn? Nej, faktisk ikke, nej. Det er ikke noget... Det er voldsomt, for det er jo ikke et stort område. Du, alt kommer til Christianshavn. Alt. Nu siger jeg bare, jeg er ikke ekspert. Pølsevogn. Bliver kørt ind over broerne, der er pølsevogn på Christianshavn, det er rigtigt. En jævn strøm, mand, og så varme bare nu, og hvis du skal have en smøg, ingen problemer. Vi kan måske lige prøve at ramse op, hvad for nogle ting, der er på Christianshavn. Ja, der er pølsevogn, der siger varme på, ikke ved det. Jeg tænker, det er nemmere at tage ting, der ikke er. Altså, fordi der er så mange ting på Christianshavn, så det der med at starte fra den anden ende er virkelig nemmere, ikke? Det er ret voldsomt, for der er mange ting. Der er rigtig mange ting, der ikke er på Christianshavn, ikke det? Du siger, at alting er på Christianshavn. Hvad med... Der er ikke en lufthavn. Der er ikke en lufthavn. Der er ikke en lufthavn. Nej, vi gider jo ikke at forlade stedet lige nu. Det er rigtigt. Hvad med... du har aldrig været i Tivoli, simpelthen. Det er jo utroligt. Altså. Nej, det er ikke noget behov for. Hvis jeg har lyst til, at det kilder i maven, så ryger en joint eller spiser noget spændende mad. Og det kan man godt få på Christianshavn, ikke? Det kan man nemlig. Ja, det kan man godt få. Altså, så tror jeg sgu... Hvis det ligesom skal have sådan en sul mave, så det der med at ryge sig knokleskæv, så man bliver lidt paranoid, og så spise noget stedet fra, hvor man får en sur smiley. Jeg tænker, hvor det kilder i maven, hvad sker der her? Og så bliver man syg, ikke? Ja, så bliver man lidt syg, og det gør man jo også, at rutsjebanen kan man også kaste op. Ja, det er rigtigt, selvfølgelig. Så du har, det her, jeg er meget fascineret af en person, der aldrig har været uden for Christianshavn. Nå. Fordi Christianshavn, hvad er det? Det er jo 3 kvadratkilometer. Det er ligesom at være i Rom, næsten, er det ikke det? Vatikanstaden, ja. Altså. Det ved jeg ikke noget om det er ligesom at være nogen andre steder end Christianshavn. Altså, nå, du har heller ikke sådan set på nettet, set der andre lande eller steder? Altså. Jo, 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 selvfølgelig er der det. Og tænker, hold da kæft. Vi har netforbindelse på Christianshavn. Ja, hold da kæft. De har jo alt jo. De har jo alt, ikke? Bortset fra Tivoli, selvfølgelig, og Lufthavn. De kører. Kører netforbindelser ind i en jævn strøm til Christianshavn. Men hvad lavede Kim Larsen på Christianshavn dengang? Jamen, han boede jo, boede jo sammen med drengene, for der senere hen blev gasolin. Ja, hvad er det, de hedder? Jeg kan ikke huske det. Der er en, der hedder Frans. Ja, Willy Jønsson, bassisten, ikke? Ham har jeg også lært snart. Søren Berly, har også lært snart. Så er der, ja, det var på grøderne, ja. Så er der så Frans Beckerli. Han sagde sgu fra det. Han havde været gammel jazzmusik og sådan noget. Hvad bliver han kaldt? Og hvorfor bliver han kaldt? Han bliver kaldt Stone Free. Og hvorfor gør han det? Fordi han ikke vil have noget med sten at gøre, og den dialekt. Så den kørte han selv, derfor bliver han kaldt Stone Free. Det var sandt. Ja, det kræfter mig meget. Hele lort, verdens navle. Så du har lært på at tale, for det var de der unge drenge, som alle sammen talte forskelligt? Ja, men Larsen var sgu den vigtigste, og ham skulle være frem. Ja, ja, ja. Og det var med løjet og trisser, som man siger, for det, han var jo, som jeg sagde, lidt klein i spøttet, og han ikke rigtig kunne finde ud af det der. Så med... Det er simpelthen, kender jeg udtrykket med lodder og trisser? Det var simpelthen derfra, hvor det er besværligt, ikke? Det var i den alternative behandlings vugge. Så det var simpelthen med lodder i hans tunge. Og trisser. Han skulle lige lære at sige det der. Så man bandt snor, altså trisser? Ja, simpelthen og lodder, så han fik tunge helt ud af halsen, når han sang. Hold da, kæft. Da, ja. Ikke? Altså, ikke godt så han næsten ikke kunne få tunge ind, når han skulle sige ordet? Ja, det måtte han selv. Så måtte han ligesom ind imellem lige løfte med... Stå med hænderne og løfte lodderne op igen, ikke? Og ved I godt, at det var mange gange, så tager man pis på det der med, at hvis man har lys stemme, at det er fordi, at man har fået ordentligt... Slag i lungerne, ikke? Ja, og dengang var vi jo meget alternativ. Vi skulle ikke søge, altså, tænkte, vi prøver. Hvad så der omvendte? Det var æge og saltbade, hans norser og sådan noget. Så mange af sangene er simpelthen indspillet ved, at han står og synger. Og så er der et stort kar med læsøsalt, der bliver hævet op mod hans norse, og så varmt omfavner dem. Så der sydes alt. Ja. Og på den måde, der får den der varme klang. Må jeg høre en gang? Så du har simpelthen fundet en metode, hvor du kan give... Det kan jeg love dig for. Du har opfundet en metode, hvor folk med lys stemme
kan få en mørk, mørk stemme. Ja. Og det gør man simpelthen ved at, ja, at dyppe deres testikler i varmt saltvand. Ja, ja. Og så samtidig have løjet på tungen, så du hiver den helt ud. Man kan næsten, du kunne fornemme det, ikke? Jamen, er det noget? Fordi det lykkedes jo. Ja, ja. Er det noget, du har taget patent på det her? Nej, det var, altså vi tænkte, der skulle ikke være flere. Der skulle ikke være flere om det. Nej, det var én stjerne, ikke? En stjerne, og det blev Larsen. Må jeg spørge om noget? Altså nu ser du i forhold til sproget, den særlig christianshavnsk, københavnsk sprog, der ligesom er helt særligt for der, hvor du bor. Er der nogle ord, som man kun bruger på Christianshavn, som man ikke bruger andre steder om ting? Must. Altså øl, det er must. Det er must. På den måde, ja. Must. Ja. Okay. Det er et must, at man skal have det. Ja, det er et must, kan du, nævne nogle andre ting, altså som man, altså hvad det virker ved eksempler på ting, som man kalder noget andet på Christianshavn. Hvad med en smuk pige for eksempel? Hvad kalder man sådan en på Christianshavn? Det er en pipet. En pipe. Pipepad? Pipepind. Pipepind. Oh, pipepind. Nå, er det fordi... Ja, det ved jeg, ikke? Men lige, der lige kommer en... Der kommer en lille vip ned i pinden. Ja. Så peger man lige over. Ja. Man vil ikke være mere nærliggende at kalde sin penis for en pipepind. Jo. Det vil, altså, jeg vil være klogere, men så langt var vi ikke lige nå på det tidspunkt, vel? Altså, vi var bonget op på lort. Ja. På lort, simpelthen, dengang. Ja, ja. Men det kan man også høre stadig på Larsen. At vi måtte jo også lære ham at drikke. Han kom jo der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Og så, stram dig en kammerat og tage en bajer. Han drak simpelthen ikke det. Nej, det gjorde han ikke. Det har jeg så også lært ham. Og jeg siger dig... Han var heller ikke cigaretter dengang. Nej. Altså, whisky, bajer og smøger, det var noget, jeg indførte som simpelthen i hans kostpyramide. Og testikelsalt. Og, ja. Altså, det er de fire elementer, Larsen er bygget af. Og den dag i dag, man kan kraft dig, man godt høre det på ham, ikke? Der var mange af en sang, ikke? Det var 1949 eller cirka. Jeg kan ikke huske en skid, mand. Ikke? Eller cirka det omkring. Nej, altså, det er ikke fokusere rigtig meget. Ja, ja. Klokkerne kimer for mig. Altså, han aner ikke, hvor han er henne, vel? Det er en lang brænder. Og det er simpelthen dig, der er skyld i det, kan man sige. Ja, men jeg lagde en ordentlig, skal man sige, en grundsten. Så stenbro, Stenbro. Vil du også kalde det grundsten? Grundsten. Det kalder de det også. Ja. Ja. Man spørger, det kan godt være, det er et mærkeligt spørgsmål, men Kim Larsen bor jo i Odense nu. Ja, han blev simpelthen træt af sydsalt og silhuet der, så nu flytter han over for at blive lidt mere... Altså, flygtede han næsten fra dig? Ja, det blev for meget for ham. Han var en pæn dreng. Men hvor meget var der? Lad os prøve at sætte nogle tal på, for eksempel. For vi skal jo, hvis vi skal prøve at sætte os ind i, hvordan det har været for Kim Larsen i den her periode, ikke? Det var en periode på hvor mange år? Hvornår begyndte du, og hvornår sluttede du med... Altså, det startede omkring 69. Ja. Og så sluttede min behandling omkring 76-77. Der ligesom, at der ikke var mere krudt i gasolinen. Okay, det er stadig en del år, hvor ofte skal hans testikler dyppes ned i varme saltvand? Ja, men så kom jeg jævnligt forbi, sådan, altså, dengang var det dagligt. Ja. Så ligesom om, så var der noget, der var begyndt at sive ind, mm-hmm. som man siger. Det siver nemlig igennem testiklerne. Ja, det gør det. Ja. Altså, han har de mest salte nødder i hele rockbranchen. Mm-hmm. Det er jo osmose, jo. Ja, det er osmose, ikke? Ja. Og så, så efter midt om natten eller sådan noget, i midt 80'erne, så der slap jeg ham sådan lidt mere. Der blev han sgu også lidt fesen i kanten. Og, Men hvor meget øl skulle han have hver dag? Hvor meget whisky og hvor mange cigaretter skulle han have på en dag? Jamen, hvad der var. Altså, det... det var simpelthen et helvede, men vi er fes rundt. Ja. Der blev simpelthen drevet ind, og nogle gange måtte man ringe til en ven. Sætter du og drikker? Ja, stop øjeblikket og kom med den bajer. Mm-hmm. Sådan ringede man rundt. Der var sådan en hel telefonkæde, men det var gang, hvor jeg var der drejeskiver jo. Ja. Så var det ikke altid, at man lige fik fat i folk. Jeg siger dig, du, der var en fes rundt. Men må jeg høre, det må have været frygteligt. Det må have taget hårdt på hans helbred, tænker jeg. Ja, og græft mig syg konstant nu, mm-hmm. altså. Ja, det er jo sådan at være noget. Men det er jo så din skyld, kan man sige. Ja, det er også ærgerligt. Det er jeg jo selvfølgelig ikke skidestolt af, og det er jo heller ikke lige det første, jeg nævner, når jeg holder foredrag om min talepædagog virksomhed. Han er ikke lige... Hvor gammel er du den dag i dag, hvis du tog hånd om ham dengang, han var starten af 20'erne? Der var meget alternativ behandling dengang, og
Hvis man ser mit pas, så er jeg fra 1969. Hvis virkelig, det blev lige behandlet lidt alternativt, den der fødselsdato, så faktisk er jeg fra starten af 40'erne, tror jeg. Du er fra starten af 40'erne, tror du? Ja. Ja, men det er også, igen, hvis man er på Christianshavn, så er det svært at vide præcis, hvornår man er født. Er det ja, det? Men det bliver du sgu ikke rigtig holdt styr på, eller hvem? Altså, man vågner op i en busk, og så er der en måske, der står og kaster op, og lige føler sådan lidt, hov for fanden, der ligger sgu et barn. Det er ikke så godt lige at stå og kaste op på det. Og så bliver man samlet op. Må jeg høre, hvem er du så, altså, hvem tror du er din mor? Hvem er du ret sikker på er din mor? Hvem er du vokset op sammen med? Enten er det Lone Kellermann. Eller? Altså, se min indi at dø, Lone Kellermann. Ja, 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 ja. Eller? Kaja Bryl. Kaja Bryl? Altså, sangerinden Kaja Bryl? Ja, det kan hende. Jeg ved det ikke. Jeg ved sgu da ikke. Det var et stort kollektiv hendes dengang. Mor, altså, hendes mor, Rebecca Bryl. Rebecca hed hun. Nu kan jeg da huske, hvem. Nu kan jeg huske, hvem det gør, måske min mor var. Jamen, dengang var alt, hvad man gik bare rundt hele tiden. Og så er det ikke hendes mor? Jo, det er muligt. Man skrabbede op som en lille fugleunge, som man sagde dengang, ikke? Og så var der et eller andet, der hældte mad ned i halsen på en, eller kastede noget op. Det kunne de også finde på. Hold da kæft, mand. Ja. Har du brugt meget tid på Christianshavn, Valdemar? Nej, jeg kører bare igennem. Ja, hvorfor det? Jamen, det er fordi, jeg bor på Amager. Så hvis jeg skal ind til byen, så skal jeg forbi. Nå, men jeg kører helst bare hurtigt henover. Men du har ikke været sådan rigtig ude på Christiania og sådan noget heller? Nej, ikke rigtigt. Altså, jeg er ikke den store sådan narkotype. Nå, nej, men også, der er nogen, der optræder med stand-up derude og sådan noget også, ikke? Det har jeg ja, også prøvet. Så skal man også være lidt narkotype umiddelbart. Der bliver røget virkelig meget derude. Men jeg siger, der er fine mennesker, der optræder ude. Jeg har hørt, at Anders Nielsen og nogle andre... Sten Bolsen har også gjort det, ikke? Nå ja, det er rent, ja. Den 15. marts. Men jeg synes, det bliver røget rigtig meget. Ja. Så og det... Ja. Jamen, jeg vil gerne høre lidt mere om din historie, men først vil jeg gerne tilbage til dig, Valdemar. Ja, men jeg vil godt lige indskyde en fodnote til det der lort, du sidder og siger. Ja. For hvis der er meget røg lokale, så kan du ikke dufte benzinhus og anden forurening. Så det er jo et filter mod alt muligt andet. Ja. Forurening kan faktisk ikke trænge igennem den luft, nej, der er regnet. Nej, men det er jo det, når du kommer hjem, ikke, og tænker, lugter jeg sved? Eller... Så det kan man slet ikke lugte, fordi man der bare lugter af has over det. Alt de tøj lugter det af has. Det er ret voldsomt. Det var generelt. Vi har lige besøgt ham, coachen Johnny. Johnny, ja. Der har det der workshop nede på Lygten den 14. Ikke? Jo. Hvad er din rolle i det præcis? Jamen altså, jeg hjælper ham med at producere det, altså i virkeligheden. Altså jeg hjælper ham med at strukturere hans materiale og sørge for at sætte spilsteder op. Fordi jeg laver en del comedy shows, hvor jeg sætter op og producerer showet. Ja, det snakker vi lige lidt om, Som del af det, der hedder comedyklubben.dk, hvor vi laver shows i Valby, Vandløse, Brøndshøj, på Bryggen. Og, men det er jo altid comedy på en eller anden måde, ikke? Det er jo senere. Jo, og så er vi så ved at udvide en lille smule i forretningen, så det også bliver sådan mere workshop-agtigt elementer, og få nogle kunstnere ind, som ikke nødvendigvis er stand-upper. Men Johnny fortalte, at I voksede op sammen. Ja, det er vi. Ja. Hvor tætte var I dengang, da I var små? Ja, overhovedet ikke. Altså, slet ikke tætte. Der har ikke været så mange mennesker i den by, I boede i. Var det ikke en lille by? En meget lille by, jo. Så det var også svært at undgå hinanden. Men du ved, når man så er vokset op i en lille by, så er der også en lille anden bånd. Det kender du, når jeg ved ikke, du voksede op i Roskilde. Eller? Ja, den er ikke så lige. Nej, det er ikke så lige igen. Altså, eller på Christianshavn for eksempel, som Stenbro, at når der er få mennesker, så har man et eller andet bånd, når man så møder dem senere i livet, og man tænker, nå ja, gud, det er da dig, og sådan noget, ikke? Ja. Så han kontaktede mig, og ligesom sagde, at han havde den her idé til en workshop, med sådan en coaching, sådan national coaching, og tænkte, det er jo meget op i tiden, det der med danskhed, og hvordan vi er danskere, og sådan noget, så jeg tænkte, det er sgu meget, lad os prøve at se på det. Og så har han jo bare ligesom løbet med det, og tænkte, okay, spændende. Jamen, jeg synes, showet lyder spændende, og ideen lyder meget spændende, men hvad får du ud af det? Nå, men jeg får procenter af billetsalg og sådan noget. Hvor mange procent får du? 80. Du får 80%? Ja. Af indtægterne til showet? Ja. De sidste 20 er moms, ikke? Hvad får Johnny egentlig ud af det?
Jamen, jeg tror ikke, altså, jeg tror, at han, det er en del af hans branding-proces omkring hans virksomhed, som altså konsulenthuset. Og så tænker jeg, afbryder lige mig selv en gang. Ja. Hvorfor betaler jeg kun 20% i moms? Er det ikke 25%? Nej, men du betaler 25%, så 80% af billetindtægten er billetindtægt, og de 20% er moms. Nej, jeg tror, det var 25%, der var moms altid. Ej, men du... Okay, det er væk, vi skal have, procent... Vi afbryder udsendelsen noget. Vi afbryder Brian Mørk Show med en lille kursus i procentregning. Brian, hvis du tager 100% og lægger 25% oveni... Så der er der mere, end du skal bruge. Så udgør de 25% derefter. Ja, det er rigtigt. 20%. Ja, det er rigtigt, okay. Ja. Jeg er helt med. Så du får det hele overskud, bortset fra moms. Ja. Altid. Og Johnny får det ud af det, at han... Han brander jo sin virksomhed, for han bliver jo booket til virksomheder og organisationer, hvor han kan komme ud og coache firmaer og folk, der har den der, altså, som han snakker om, den der fornemmelse af, at man går rundt med sådan en tvivl ind i maven, som er, hvor man tænker, er vi okay som danskere? Er det okay at være stolt af at være dansker? Der kommer han ligesom ud og hjælper folk med det. Og der har vi jo lidt en forbindelse mellem Johnny, som er coach og tager rundt og optræder, skulle jeg sige, laver workshops. Fordi Stenbro, du siger også, du tager ud og laver du workshops med folk som talepædagog? Altså, jeg prøvede at lokke andre til fadet, men omvendt, som jeg også sagde, så var der one and only Larsen. Ja, det var ikke sådan, jeg tænkte, der skulle flere hen. Jamen, du nævnte bare før, at du var ude og lave foredrag, den slags. Jo. Men det er jo så kun på Christianshavn, ikke? Ja, og så, du ved, lige nævne og prøve, altså, man vil jo godt også slå lidt plat på det, og sådan lige, når man har sådan en stor skald der, man har lavet, ikke? Og så høre, om der er andre, der har lyst til at døbe kuglerne og noget kogesalt og sådan noget der, ikke? Men alle de der ting. Så, har du prøvet det med andre folk? Altså, er der andre, hvor du har haft fingre med i spillet? Ja, jeg prøvede lidt på et tidspunkt, men det gik ikke skide godt. Tue Vest. Nå, du har fingrene i Tue Vest? Ja, det var en dag, og så kunne jeg godt finde ud af, eller høre, at... Det nyttede simpelthen ikke? Nej. Hvad var hans problem? Ja, han var Tue Vest. Altså, der var sgu ikke noget hen. Der var hverken noget at hive i, eller tungt, der var ved at se på. Der var ikke en skid i krummer i den, ikke? Og det kan man også høre på det lort, han synger. Må jeg spørge, hvis nu, det er ikke fordi, det skal, men nu er det kvindernes internationale kampdag. Hvis kvinder skal have dybere stemmer, hvad... Det er et godt spørgsmål. Hvad gør man så? Hvad gør man så? Hvad gør man så? Så skal man ud i sådan noget alternativ hormonbehandling. Alternativ hormonbehandling? Så det er ikke en normal hormonbehandling? Man gør simpelthen noget en andet? En anden form for hormonbehandling? Ja, men det er sådan noget, hvor man... Ja, hvad kan man sige? Altså, man skal have mandlige hormoner ind i en kvinde. Hvordan gør I det? Ja, hvad kunne du tænke dig, Brian? Jeg er ikke ekspert på området, jeg ved det faktisk ikke. Nej, men det er, som jeg siger, rimelig alternativ. Så ligger det der småsover på min brik, så går man lige hen. Og hvad gør man så? Så alle har sådan lidt dybere stemme om morgenen der, og så er der sådan lige, så går man lige hen. Og så gnider man simpelthen armhule hen over næsen, hvor den siger de så. Og så lige der skal man så fange nogle toner fra dem, og så efterhånden kan man sætte det sammen til en hel sang. Ja, det var noget andet, end det, jeg frygtede, du ville sige, faktisk. Ja, jeg frygter også lidt. Nu her i anledning af kvindernes internationale kampdag, hvor mange kvinder har du udsat for den behandling? Hvor de lå og sov, og du så vækkede dem ved at gnide dem i ansigtet? Jamen, det blev sgu ikke til så mange, fordi de er skide hysteriske, sådan nogle kællinger der, ikke? Og det er sgu ikke kun på kampdagen, det er generelt... Jeg vil lige først sige, at på kampdagen, det er en af de aller bedste dage, at man kan fange en kvinde på, fordi at de er sgu så sure, de kan blive lidt gladere ved det, man laver. Må jeg spørge mig til de her kvinder? Hvorfor ligger de her og halvsover på din brix? Det lyder som en underlig situation at være i. Ja, det siger de også. De vågner simpelthen op og siger, det her det er en underlig situation at være. Hvad laver jeg her? Ja, ja, det er nok noget af det første, de siger. Og så er det så, man lige må spille. Så sætter man lidt blomster på bordet og siger, hvad det er noget for dig. Så blomster på bordet. Ja. Er det et udtryk for noget andet på Christianshavn, end det er andre steder at sætte blomster på bordet? Ja, det er en ordentlig buket der i bajer, ikke? Altså,
den store vase bliver hævet frem, som man siger. Så får man lige lidt blomstervand, og så bliver de sgu sådan lidt mere, nå ja, hvad fanden, jeg skulle ind og kæmpe. Så er de mere medgørlige. Ja, ja. Det gør jeg kvinder jo. De skal bare have noget gratis sprut, så er de sgu til at snakke med igen. Sådan er de i hvert fald på Christianshavn. Ja, ja, ja. Og du har ikke været ude for os, så du ved ikke, hvordan det foregår i verden. Ja. Nej, jeg ved sgu, jeg kan kun forholde mig til de smukke kvinder derinde. Ja, ja. Nå, men det eller, er sgu, eller pegepinde. Eller pegepinde, ja, pegepinde, ikke? Jamen så lad os da lave reklame for dit, altså hvis man gerne vil have en dybere stemme og er en mand, så kan man kontakte dig. Hvordan får man fat i dig? Ja, du kan prøve at ringe med klokken nede på Christianshavns pølsevogn. Der er en klokke nede i pølsevognen? Ja, ja, så er der omgang, ikke? Så godt sige dig, så kommer man fisende ud, der er godt sige dig, så er der, der er ikke den dør, der ikke bliver sparket op, så er der kræfter ned. Og der er nok en blandt en af de første. Vil du have tak, fordi du gad at komme? Lad mig lige hurtigt sige, at man skal... kan du huske datoerne for, hvornår Sten Molsen har lavet? Det var den 15. marts. Det var i hvert fald på Christiania Comedy Corner. Og ellers kan man gå ind på Facebook og finde Sten Molsens også, side, og der står datoerne for hans show. Og dit og Johnny show, det er den 14. Det var den 14. Onsdag den 14. Du gør det fandme godt, dansk. Danmark, ja. Du gør det fandme godt, Danmark, hvad det hed. Ja. Den 14. Jeg har set en plakat på Christianshavns Torv, hvor der stod et eller andet med den 6. april på Play. Det er jo også derude omkring Amager. Ikke fordi jeg går ind og ser det, for det er ikke på Christianshavn, men det er lige over på den anden side. Er det Sten Molsens show, du snakker om der? Ja, det er Strandlodsvej, tror jeg nok, det ligger på. Og i Aarhus på Svalegangen. Er der andre ting, I synes, man skal gå ud og tjekke i øjeblikket nogle steder? Ja, temperaturen på ens køleskab er koldt nok til bajer. Ja. Det er vigtigt lige at tjekke det. Jeg synes, at man skal tage... Jeg synes faktisk, fordi det er det, jeg arrangerer den 22. marts, hvor jeg faktisk også har Sten Molsen med. No. Den 22. marts på Valby Kulturhus laver jeg et temashow, som hedder Langt under Bæltestedet, som er en aften, hvor vi har fire komikere på, som laver materiale, der kun handler om pik og patter. Ved du, det har jeg set ud om på internettet faktisk, at det show kommer til at løbe af stablen. Det kommer til at løbe af stablen den 22. marts. Så det er altså alle de fordomme, man måtte have om stand-up, at det kun handler om pik og patter, det er den eneste aften, hvor det er rigtigt. Og der ved jeg, der kan Sten Molsen godt være med. Der kan Sten Molsen godt være med. Ja, og Søren Dyr og Natasha Brock er også nogle af dem, der på. Så, så det laver jeg den 22. marts, og så er det den 28. marts, mener jeg, på Islands Brygge Kulturhus, hvor jeg optræder sammen med Lasse Remmer og Jesper Juhl og Mark Lefebvre. Er det sådan noget storyteller noget? Eller nej, det er en stand-up. Det er stand-up, ja. Okay. Men det er, ja, 28. marts. Ja. Så vil jeg sige tak til dig, Valdemar Puslenik. Jeg er ked af, at du kom så sent. Det ja, jeg må finde ham. Jeg må være et eller andet sted. Altså. Nej, men jeg er ked af, at du ved, sover der over dig en halv time, ikke? Nå, ja, det er jeg sådan set også. Du må hilse Johnny, når du ser ham. Tak til dig, Sten Bro, og tak til Sten Molsen, når du er til at gå. Men tak, fordi du gad at komme også. Skide selv tak. Tak for det. Og tak for det, Inger. Ha' det godt. That is all.